så skal du jagte mig. Guys, he's chasing me! He's chasing me! There's a guy chasing me! Og vi lader de flere kniv. Nej! Jeg bygger foran mig. Okay. Vi leger, jeg ikke kan se dig. Du skal lige stille dig væk. Så jeg kan sådan. Okay. Okay. Now I'm safe. For now. Okay. Du skal komme på et tidspunkt, når jeg siger nu. Okay? Og når jeg siger, at jeg er inde i en skov, så nu. Så skal du komme. Og så skal jeg skrige. Okay? Jeg er snart hen ved skoven. Men det er når du bliver rigtig tåget, så skal jeg sige nu. Okay. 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 Åh nej, nu! What do you? Og så skal du begynde at sige, yes, jeg har dig. Du skal sige, ja, jeg har dig. The guy's chasing me. The guy's chasing me. Nej! Oh my god, jeg har lige bygget mig rundt. Ah! Okay, jeg skal også få et jumpscare. Ja. Det er nu. Ja. Og så skal og det her